der kommer en organisationsopskrift, som vælter ind over hele verden, som hedder collaborative governance. Governance betyder ledelse. Collaborative betyder, vi skal gå sammen om det. Et element i collaborative governance, det er, vi skal samarbejde internt i organisationen, men vi skal også samarbejde med omgivelserne udenfor. Det betyder lige pludselig, at patienten, eleven, den unge, hvem det nu måtte være, får en rolle som koproducent. Der er nemlig flere argumenter for det her. Et af dem er, hvis man bliver inddraget, så bliver man mere effektiv. Når vi flytter os fra New Public Management til Collaborative Governance, det er, at vi før har haft fokus på output-målinger, hvor vi nu flytter os til at få fokus på effekter. Hvordan virker det, vi gør? Bikva-modellen, der skal man være indstillet på at overlade og ture og overlade til dem, der laver modellen, som sagtens kan være nogle interne, til hvad der bliver sagt. Medarbejderne, når vi snakker Bikva-model, de siger altid, at så tror de jo bare, at de kan få det lige, som de vil have det. Nej, de fleste brugere kan man forklare. Vi er i gang med at lave en undersøgelse, vi vil jo rigtig, rigtig gerne høre, hvad det er, I har at sige. Og det, man så gør i empowerment evaluering, det er, at man i virkeligheden lader dem, der er inddraget, lad os sige, det her tilfælde af brugerne, der går man ind og siger, okay, det er det, vi arbejder for. Og en del af samskabelsen består jo så her i, at brugerne er inddraget i at definere kriterierne for indsatsen. Vi har også eksempler på i de cases, vi har gennemgået, hvordan Bikva-modellen understøtter en empowerment og en capacity building. Og capacity building handler om, at individer, organisationer, grupper opøver deres evne til at nå deres egne mål. Det var en meget, meget lille ret af en kæmpe, kæmpe stor litteratursø. Der er rigtig, rigtig meget litteratur. Det handler omkring samskabelse og capacity building.